Det er kun hængeører, der vil. Gisse. Hej hængeører, som du går blå. Hængeører, blå her. Hængeører, blå her. Ja, det var godt. Gisse. Se nu her. Se, det er vandmelon. Se. Gisse. Ja, men du skal tage den. Ja, det er godt at have våde fingre. Her. Ja, det var så godt. Den kigger lige op. Det er vindruer. Nej. Det er vindruer. Ej, du skal bide mig i fingre. Hvor hårdt bider den? Nej, bider dig hårdt. Det smager godt, Anja. Jo, den kunne godt lide det. Det smager ikke godt. Det er ikke lige skallen, det skal skæres fra. Skal jeg finde en kniv? Gulerør. Skal jeg finde en kniv?